I denne video gennemgår vi, hvordan du opretter en ny side til dit website. Log ind på kontrolpanelet. Vælg Article Manager. Dette kan du også gøre fra menuen Content. Vælg Ny. Skriv navnet på din side. Vælg, at den skal publiceres, om den skal være forside eller ej. I det her tilfælde vælger vi ikke en forside. Vi skal vælge sektion og kategori. Vi gennemgår, hvordan du opretter sektioner og kategorier i en anden video. Lad os kigge på selve editoren. Som du kan se, er det bygget op som Word. Det vil sige, at du stort set kan gøre de samme ting, som du kan i Word med at sætte billeder og tabeller hen og formatere siden, så den ser ud, du gerne vil have det. Lad os skrive noget tekst. Sådan. Som du kan se i højre side, der har vi nogle parametre, og dem kan du frit ændre på. Du kan eksperimentere med det, der er ikke noget, du kan ødelægge ved at ændre i disse parametre. Tryk på Save. Du har nu oprettet en ny side. Nu skal vi gøre siden synlig på selve sitet, og det gør vi via at lave et link på i vores menu. Gå under Menus og vælg et af de tre muligheder, du har. Det er Top menu, Left menu og Right menu. Det skal siges, det her afhænger af, hvordan din hjemmeside er bygget op. Det vil sige, at det ikke er altid, at du både har Left og Right menu samtidig. Vælg Top menu. Vælg Ny. Articles. Vælg Article Layout. Vælg hvilken side du vil have vist. Det er test. Og skriv navnet på linket. Der skriver vi test igen. Trykker vi Save. Nu har vi også oprettet et menupunkt for den side, vi oprettede, så vores besøgende har mulighed for at se den. Lad os trykke på Preview. Som du kan se, har vi et menupunkt på hjemmesiden, der hedder Test. Og hvis vi klikker på den, kan du se den side, vi har oprettet. Nu har du lært at oprette en helt ny side til dit website.